Der kommer til at mangle 72.000 faglærte i 2025. Sådan lyder det fra Danmarks Socialdemokratiske Ungdom. Kritisk ser det ud i metalbranchen, hvor tal fra Dansk Metal viser, at medlemstallet har været uændret de seneste 10 år. Og blot 2% af medlemmerne er kvinder. En af de faglærte kvinder, der arbejder i metalbranchen, er Nynne. Nu når jeg så skoen på, så inde i håven her kan man se, der ligger noget, der hedder den hvide linje. Og det er faktisk primært de her 2, man samlet har til at sømme i. Så vi har de der 2 mm at sømme skoen. Nynne Navntoft er en af de få kvindelige beslagsmede i Danmark. Men ifølge formand for Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, Lasse Kuvang, bør man ikke tale om mande- og kvindefag. Jeg kunne nok i virkeligheden godt tænke mig, at vi fik nedbrudt ideen om mandefag og kvindefag, og havde et uddannelsessystem, som appellerede lige meget både til mænd og kvinder. Så der skal vi nok, det er nok i virkeligheden lidt begge parter, der skal arbejde mod hinanden. Men tilbage i stallen har Nynne flere bud på, hvorfor så få kvinder vælger at gå i hendes retning. Fordi det er et pissehårdt arbejde. På trods af hårdt arbejde er Nynne ikke i tvivl om, hvad hun synes om sit job. Jeg synes jo, det er pissefedt. men altså, man skal høre på meget. Er der ikke en, der kan række mig kosten? Nej, hun står lige der. Altså, det er hele tiden. Men selvom Nynne har lyst hår og lyserød værktøjskasse, er kunderne ikke i tvivl om hendes kvaliteter. Jeg kan godt lide engagement, der ligger i dit arbejde. Jeg synes altid, hun giver lige 10% ekstra, når hun hver kunde. Nynne selv er der heller ikke i tvivl om sine kompetencer. Nu fordi jeg har haft hest så mange år selv, så jeg kan mærke med det samme, når de bliver nervøse, og jeg tror, jeg er rigtig god til at give mig mere tid med hestene. Sådan på. Hvis ikke Danmark skal mangle faglært arbejde i fremtiden, så peger DSU's formand Lasse Kuvang Rasmussen på bedre vejledning på uddannelserne, mere brobygning og flere lærer- og elevpladser til kommende faglærte.